Så blev det onsdag kl. 15, og det betyder en ny video på min YouTube-kanal. Jeg har været så glad for, hvor godt I har taget imod den, og jeg ved ikke, om I kan huske det, men i den første video snakker vi omkring en MGP-sang, jeg havde skrevet. Jeg prøver at finde den i dag, så det kan være, at vi skal synge den i den her video. Før vi kommer helt i gang med videoen, synes jeg lige skal se min lejlighed, fordi den er så rodet, og jeg vil gerne lige vise et reality-check, okay? Min seng, som jeg ikke har ret, ups, og så har jeg lagt alle de ting sådan frem, som vi skal bruge senere i videoen, fordi jeg gerne vil læse lidt op for jer fra min blå bog, som var skrevet om mig både på gym og på efterskole. Det tænkte jeg kunne være lidt hyggeligt. Ja, der er mit skab. Der hænger Harry Styles, of course, ind i mit skab. Ellers kan I godt se, at jeg ruder lidt sådan der på gulvet. Hvis I har fulgt med på TikTok længe, kan det være, at I kan huske den her. Det er min søster. En bamse, jeg har fået lavet med hendes ansigt, så hvis nu jeg savner hende, så har jeg hende siddende lige her i min sofa. Det er alle de her ting, jeg tænker, vi skal kigge på i dag i videoen. Yay! Først lad os lige lave et lille fit check. Jeg har min den her nederdel på i dag, som jeg altid synes minder mig om sådan et cirkustelt, og jeg elsker det. Jeg elsker det. Og så har jeg lavet mit hår. Jeg har faktisk næsten lige lagt en tutorial ud på det på YouTube. Nej, på TikTok. Så hvis du er interesseret i den, kan du bare smutte over og se det. Men ja, det er fittet i dag og mit meget rodet værelse. Så lav dig en kop kakao eller noget andet hyggeligt, og så lad os komme i gang med videoen. Lad os kigge på nogle af de her ting sammen. Jeg tænker også, så kan det være, at I kan lære mig lidt bedre at kende. Lad os kigge i den her blå bog fra gymnasiet og se, hvad min klasse skrev om mig dengang. Jeg gik ud af gym i 2020, så det er nogle år siden efterhånden, og jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvad der stod om mig. Hov, jeg var der. Det her er billedet af mig. Det er mig, der putter pomfritter i næsen, fordi I'm just that extra, åbenbart. Hvis du ikke har set en blå bog før, så fungerer det sådan, at der er nogle forskellige kategorier, og så udfylder man det sådan, så det passer til personen. Så i det her tilfælde, så det passer til mig. Og så var jeg der for eksempel ikke, da de så skrev det her, så jeg har først læst det, der så fedt bogen. Så under førstehåndsindtryk står der: Malle havde alt for meget energi og var rigtig sød, næsten for sød og meget venlig. Jeg føler, det er sådan lidt et backhanded kompliment, eller hvad man siger. Altså sådan, næsten for sød. Tak, tror jeg. Jeg har i hvert fald meget energi, så det er jeg enig i, men havde alt for meget energi, det ved jeg ikke, det synes jeg også lyder lidt negativt, men fair nok. Jeg havde heller ikke det allerbedste forhold til min gymklasse, men der var nogle af dem, som jeg blev rigtig gode venner med. Jeg føler lidt af det vigtigste i en klasse, i hvert fald for mig, bare der er nogle mennesker, som jeg sådan føler, jeg har en connection til. Så gør det mig egentlig ikke så meget, at det ikke er dem alle sammen, der kan lide mig. Min gymtid var i hvert fald ikke min yndlingsperiode, hvis jeg skal sige det sådan. Så er der nogle af mine bedste citater, der står blandt andet: Jeg havde lige glemt, at fredag kom før onsdag. Ej, det er også lidt mærkeligt sagt, Mille. Så er der en kategori, der hedder bummer, der som bare er lidt sådan dumme ting, man har gjort. Nej, ej, det kan jeg godt huske. Okay, der står, da hun skældte sin computer ud, men fysiklæreren troede, at det var ham, hun svinede til. Ej, det var så ægget. Jeg er virkelig sådan en person, at hvis elektronik ikke virker, så kan jeg blive så frustreret. Så var der en fysikteam, hvor min computer bare slet ikke gad samarbejde med mig, og så var jeg sådan, åh, hvor du bare irriterende. Og så var min lærer sådan der, gider du godt at snakke pænt til mig? Agtig, hvor jeg var sådan, det var ikke til dig, det var til min computer. Og så var han sådan der, ja, der er jo ikke nogen mennesker, der snakker med sin computer. Og så var jeg sådan, jo, tydeligvis gør jeg. Jeg var sådan, ej, undskyld, jeg mener det, det var ikke til dig, det var bare min computer, der var irriterende. Og han var sådan, Og så gik min lærer, og jeg var sådan, ja, det var en rigtig, rigtig dum situation. Og det var ikke til ham, det var til min computer. Så jo, der er nogle mærkelige mennesker, der snakker til sin computer. Altså mig. Da hun glemte sin mobil, og efter at have let efter den i mega lang tid, så fandt hun den i hendes taske. Ej, det var så sødt. Det var fordi min vennegruppe, de blev bare på skolen og ledte sådan på hele skolen efter min mobil, fordi jeg ikke vidste, hvor jeg havde lagt den. Og så tog vi det der Find My iPhone til, og så bippede den bare i min taske. Og jeg tror seriøst, at jeg let efter den i sådan noget 45 minutter efter skole, at de blev rigtig gode venner. Og tak for dem, men ja, og så lå den bare i min taske hele tiden. Ej, det var så dumt. Og hvorfor havde jeg ikke engang tjekket i min taske? Altså, det er mærkeligt. Det burde da være det første sted, man nærmest tjekker. Burde da være i sin skoletaske. Kategori, der hedder kendetegn. Der står: Malles kendetegn er helt sikkert energi. Hun er smilende, imødekommende, danser, glemsom, sover over sig. Ups. Hjerte er guld, glimmer. Jeg elsker glimmer. Konkurrencemenneske. Big time. Malle kan seriøst aldrig stå stille eller sidde stille. Er meget stedig. Og Malle tager pomfritter i næsen, når hun er på mækken. Det er bare lidt sjovt at være på mækken, hvis man putter pomfritter i næsen. Når jeg siger det højt, kan jeg godt høre, at det er lidt mærkeligt, men jeg synes, det er meget sjovt. Jeg tror måske også bare, det er, fordi jeg ikke tænker så meget over, hvad sådan, så mange andre mennesker tænker om mig, fordi jeg synes bare, det var sjovt. Så jeg selvfølgelig puttede bare pomfritter i næsen, fordi det var sjovt. Du ved, jeg tænker, man skal da bare gøre det, man synes er sjovt, så længe det ikke er på bekostning af andre mennesker. Så står der sådan: Person om 10 år, altså hvad jeg vil lave om 10 år. Om 10 år har Malle og Bip, det er min ekskæreste, fået, parentes, adopteret, 3+ børn, har startet sit eget dansestudie, men arbejder til daglig med mennesker. Cute! Altså, bortset fra, jeg ikke er sammen med min ekskæreste mere. Ej, jeg har ikke lyst til at adoptere 3 børn med ham. Jeg vil gerne adoptere 3 børn med mig selv.
Jeg vil gerne gøre det alene, okay? Og at hun havde startet sit eget dansestudie, det ville være ret sejt. Vil I starte til dans hos mig, hvis jeg lige lavede min egen danseskole? Det ville faktisk være en ret stor drøm. Jeg gad virkelig godt at have min egen danseskole. Jeg ville den blive bedre og bedre for hver kategori, vi læste, agtigt. Ej, der er også min blå bog for min efterskole. Det kunne da være meget sjovt at læse, om jeg havde udviklet mig. Jeg gik på efterskole i 9. Så noget må jeg da have udviklet mig med. Men det her billede af mig i 9. klasse. Jeg gik på Brøndby Idrætsefterskole på en danselinje, of course. Førstehåndsindtryk. Uskyldig pige fra landet. Tilbageholdende, sød, klog og musikkender. Det var jeg. Det passede nok meget godt til mig i 9. klasse. Bummer dig, da hun tabte sin telefon ned i toilettet 3 gange på 1 måned. Ja. Det var rigtig dumt, og den ene telefon var ikke engang min egen. Og det var endnu dummere. Det var faktisk en ret dyr måned. Det værste af det var, at den der telefon, der ikke var min, var fordi min veninde havde lånt mig hendes, fordi jeg skulle på en eller anden tur til Jylland, hvor jeg så ikke ville have en telefon, så lånte jeg hendes. Og så tabte jeg også den ned i toilettet. Og jeg havde ligesom lånt hendes, fordi jeg havde tabt min egen telefon 2 gange ned i toilettet, og den var gået i stykker. Det var ikke mit proudest moment, eller hvad man siger. Under scoring og flirt står der min ekskæreste, som jeg også var kærester med i den anden blå bog. Vi var kærester i sådan noget der 4,5 år, så vi var sammen ret lang tid. Jeg er rigtig, rigtig glad og taknemmelig for, at vi var så tætte i den periode i vores liv, hvor vi var kærester. Men jeg er også rigtig glad for, at vi ikke har en relation den dag i dag. Fordi det er jeg i hvert fald ikke interesseret i. Vi vil huske dig som en sød pige med de største runde øjne, og som har den længste tunge på efterskolen. Jeg har faktisk virkelig en lang tunge. Okay, prøv at se. Hæ? Hæ? Jeg kan også sagtens røre min næse med den og sådan noget. Pretty cool. Her har de også skrevet sådan, hvad jeg vil lave om 10 år. Om 10 år er du Danmarks bedste tandlæge. Ja, jeg vil i hvert fald ikke være tandlæge mere. Og du vil være deltager i Vild Med Dans. Okay. Det var min efterskoleblå bog. Elsker at gå på efterskole. Hvis I gerne vil have en video sådan enten omkring det at gå på efterskole eller gym, så må I lige skrive det. Fordi så vil jeg selvfølgelig gerne snakke mere om det. Hvad er der ellers? Der er sådan en bog med en masse dansebilleder. Og så er der nogle diplomer fra da jeg rejste rundt og lavede frivilligt arbejde i Afrika og i Costa Rica. Så er der lige et julekort, kan jeg se. Hvad er det her? Ej, her er mine gamle klassebilleder og sådan noget. Ej, det er da så hyggeligt. Der er også et billede af mig og Niklas. Niklas er jo tit med på min TikTok, hvis du har set ham. Jeg holder lige hånden for den ene person, fordi at, jeg har ikke spurgt om lov til at vise et billede af hende, men jeg må altid vise billeder af Niklas, okay? Så prøv at se. Nu har det her er mig og Niklas i sådan noget der 5. eller 6. klasse. Cute! Dengang jeg var Lucia-brud i børnehaven. One of my proudest moments. Jeg var så stolt over, hvad Lucia brød der, kan jeg huske. Det her skolefoto i 7. klasse. Ej, føler jeg et af mine mest akavede skolefotos. Er det ikke akavet, de beder en om at stille sig sådan der? Jeg føler, det er en mega akavet pose. Ah! Og så er der bare 100 skolefotos her, jeg aldrig har fået brugt. Altså sådan, hvis du gerne vil have et billede af mig, så bare sig til, fordi at jeg har en masse fra mine skolefotos. Her er der endnu et billede sammen med Niklas. Her tror jeg, vi gik i sådan noget 4. klasse. Ej, jeg kan også se, at jeg har fået taget sådan nogle billeder sammen med de piger, som jeg meldte mig til MGP med, fordi vi var så seje. Vi var de sejeste på skolen. Synes jeg lige den periode. Det vigtigste er vel også, at man selv synes, man er sej. Så har jeg den her mappe, som er virkelig godt overfyldt, og jeg tror, at det er den, hvor MGP-sangen ligger i. Den er bare fyldt op af alt muligt, den her. Jo, der er også nogle tegninger, jeg har lavet. For eksempel den her flotte tegning. Af mig, der danser med min drømmeprins, sikkert. Jeg tror, jeg har tegnet den her i sådan noget 3. klasse eller sådan noget. Måske 4. Jeg havde en fyr, jeg var så vild med, da jeg gik i sådan noget 3. klasse. Ej, jeg tror seriøst, jeg var meget forelsket jamen sådan hele min folkeskoletid. Og det er altid sådan ham, jeg har tegnet på min tegning. Og det er altid ham, jeg har tænkt på, når jeg har tegnet en tegning. Så jeg føler sådan, alle mine tegninger lidt low-key ligner det samme fyr, fordi jeg ved, jeg bare har været obsessed med den her forelskelse i så mange år. Men jeg tror også, han var min sådan første forelskelse. Og jeg føler, at jeg var rigtig forelsket. Altså, jeg blev forelsket med sådan noget der første klasse. Jeg føler virkelig, det var reelt. Altså, for min side af. Han var overhovedet ikke vild med mig. Men jeg var ulykkelig forelsket hele min folkeskoletid i ham her fyren. Det er faktisk lidt trist nu, når jeg siger det højt. Ej, der er også den her sang, jeg har skrevet. Jeg skrev så mange sange. Den her sang handlede om ham. Og jeg har skrevet den her sang i sådan noget 2. eller 3. klasse. Jeg ved ikke helt, om jeg kan huske melodien. Og jeg synger ikke sådan der specielt godt, men jeg synes, det er meget hyggeligt, okay? Jeg tror, jeg har den. Og husk lige, jeg synger ikke vildt godt. Jeg danser ikke sanger, okay? Så don't blame me. Okay. Skårene i hjertet kan gøre så ondt. De vil altid blive rodet rundt. Du vil have en plads inderst inde i mig. Der vil jeg gemme dig. For det kører rundt i mit hoved. Alt det, du gjorde ved mig. Du hæv mit hjerte fri, tog det med dig, smed det væk. Og nu må jeg lære,
hvor ondt livet kan føles, når du har efterladt mit hjerte. Ja, det var første vers. Ej, jeg var faktisk meget impressed over, at jeg godt kunne huske melodien, fordi ja, igen, det er bare sådan teksten, der står der. Jeg kan godt huske, at jeg skrev den her sang. Jeg kan huske, at jeg bare græd ind på mit værelse og sang den, og var sådan der, mit hjerte gør så ondt. Ej, jeg skulle have sendt den her sang ind til MGP dengang, altså. Banger! Ja, det var nok første gang, at lille Malle fik sit hjerte knust på den der måde. Ej, og her er min MGP-sang. Perfekt! Vores bandnavn hed Dream Love. Dream Love. Ja, okay. Vores sang hed Drømme, Kærlighed og Dig. Jeg føler faktisk ærligt, den sang, jeg sang for jer lige før, er meget bedre end den her. Men jeg elsker skrifttypen, vi lavede det med. Jeg føler aldrig normalt, man laver noget i den der skrifttype. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg er klar til at høre MGP-sangen, som ikke engang kom til den der workshop, som nærmest alle sange gør, men... Okay, alright. Det er faktisk lidt pinligt, fordi den er faktisk virkelig ikke særlig god, nu når jeg lige læser den igennem. Men okay, hey, mente at jeg gik i sådan noget der 3. klasse. Jeg sidder på mit værelse, kan ikke komme i gang med at skrive denne sang. 5, 6, 7, 8, jeg træder frem på scenen og fyrer den af hver eneste dag. Hvor blev min mikrofon af? Stadig i en drøm. Hører jeg dig synge for mig, jeg står for en af din vej og venter på dig, der glimter ned med drømmens rej og håbets tegn, der fører mig ud til hvor jeg vil være. På scenen sammen med jer står jeg og synger min sang, som jeg har hørt i en drøm. Ja, jeg kan ikke lige huske melodien på det næste til en... Til en sang kan du gøre alting, synge med eller dans med lige dem du vil. Til en sang kan du gøre alting, synge med eller dans med lige dem du vil. Ej, jeg kan ikke helt huske det. Nu kommer omkvædet i hvert fald. For jeg tænker kun på dig. Ej, ej, ej. Ja, jeg tænker kun på dig. Ej, ej, ej. Når jeg synger min sang, handler den kun om kærlighed og dig. Og den handlede bare overhovedet ikke om kærlighed. Den handlede om, at jeg gerne ville stå på en scene og synge. Men jeg, som sagt, så var jeg jo forsangeren. Og så havde jeg 2 veninder, som dansede og var mine korsanger. Okay, er vi klar til næste vers? Ej, hvor er det pinligt, men også lidt hyggeligt. Når jeg kommer hjem fra skole, tager jeg min mikrofon og synger den sang, som jeg har hørt i en drøm igen og igen. Men desværre synger jeg helt uden dig, græder. Så kom nu med til mit drømmeland i min fantasi, hvor vi to er sammen for evigt og altid. Og så sang de kor. Evigt og altid. For jeg tænker kun på dig. Ej, ej, ej. Ja, jeg tænker kun på dig. Ej, ej, ej. Når jeg synger min sang, handler den kun om kærlighed og dig. Ja, meget spændende. Jeg kan se, at jeg selv har tilføjet lidt, fordi det stod forkert. Man kan næsten ikke se det, men jeg kan se, at jeg lavede hjerter over mine i'er. Det gør jeg ikke lige så tit mere, kan jeg dog sige. Hør nu her til, hvad vi siger til dig om dig og mig. Og vi var i en drøm, hvor scenen var min. Og i en drøm, hvor kærligheden kan finde vej. Jeg var din prinsesse, og du min prins. Men når drømmene de glider væk, så hader du mig. Siger ikke et ord, nej, nej. Det er kun dig, for jeg tænker kun på dig. Ja, der fik jeg lige hele min MGP-sang, som ikke kom med MGP. Og det kan man jo overhovedet ikke tænke sig til, hvorfor den ikke gjorde. For den var jo vildt god. Ej, jeg forstår virkelig godt, at den ikke kom med MVP, men det havde da været sejt. Jeg ville have elsket at have været med. Jeg føler faktisk oprigtigt, at min kærestesovs-sang var bedre end min MVP-sang. Jeg skulle have sat min kærestesovs-sang ind, men det kunne jeg jo ikke, fordi jeg var jo med i en gruppe. Jeg var jo en del af Dream Love, ikke? Jeg kunne jo ikke lade de piger i stikken, vel, når de sang kor og var mine dansere. Ej, var det dumt. Men jeg tænker, at det var alt for den her video. Jeg håber, I har kunne lide at se med, og jeg synes i hvert fald, det har været rigtig, rigtig hyggeligt at filme den. Og jeg håber også, I måske lærte mig lidt bedre at kende. Det ville betyde så meget for mig, hvis du havde lyst til at gå ned og abonnere eller like videoen. Ja, men du bestemmer selv. Og igen, tusind tak, fordi der er så mange af jer, der er gået ind og fulgt med her på YouTube. Det gør mig så glad. Altså, I forstår det ikke. Det gør mig så glad. Men ja, tusind tak for dig, og tak fordi du så med. Yay, hej. Ej, jeg glemte at sige noget. Husk, jeg poster for nu af hver onsdag kl. 15. Hej.